I dag der er det... Jeg ved aldrig, hvad dato det er. Det er den 5. juli. Og i dag der tænkte jeg, at det skulle være en morgen med mig. Ja, vi har så været vågen siden klokken 5:15. Det er lidt forskelligt, hvornår han vågner. Det kan være lidt mellem 6 og 7:30. Altså, de gode dage, så er selvfølgelig klokken 7:30. Altså, det er toplækkert. Men jo, han er faktisk begyndt at sove igennem om natten, og det er virkelig key. For sådan, ja, at komme igennem dagen, det bør jeg godt nok sige. Hold kæft, mand. Det er altså undervurderet at få en helt anden søvn uden afbrydelser. I går der puttede vi ham kl. 7, og så sov han faktisk helt her til 5:45, uden at skulle have flask eller sut. Så vi er faktisk også helt af med natflasken, og det kom faktisk helt af sig selv. Jeg har ikke gjort noget for at skulle gøre det. Det er bare sket helt automatisk. Så jo, han er begyndt at sove igennem om natten, og det er virkelig lækkert. Og det gør det også, at man er lidt frisk om morgenen. Jeg tror, det er ventet med at snakke mere, til jeg lige har været ude at sove. Jeg lige har fået TV til at sove, fordi at vi nærmer os på det tidspunkt, hvor han skal have en lur. Det er som regel sådan en time til halvanden efter, han står op, så jeg er klokken der om 7:30, 8:15 nu. Så ja, nu vil jeg lige gå ud med ham, og så hører jeg fra mig igen. Godt hjem. Godnat. Godnat. Så kom jeg hjem igen og Theo faldt i søvn, og ja, det var en af de dage, hvor han havde lidt sværere ved at falde i søvn end andre dage. Det er meget forskelligt. Nogle dage, så skal han knap nok bare lige gå ned og lige komme i barnevognen, før han sover. Og i dag, der havde jeg tænkt, at jeg bare lige ville gå rundt om blokken, men det var der en, der ikke var enig i. Så ja, nu sover han, og shit mand, der er allerede bare varmt udenfor, der er sådan... gennemtræk. Nej, men der er allerede sådan mega lummet udenfor, synes jeg. Så nu fik jeg da også lige noget vand og lige renset mit ansigt. Jeg tænkte lige, så kunne jeg lige sådan kunne vise jer sådan min skincare-rutine også. Og der må jeg nok også lige hellere sige, at den her video, den indeholder reklame for Sansa Beauty. Fordi at hele min sådan skincare-rutine er faktisk deres produkter, og jeg elsker dem. Jeg begyndte at bruge deres produkter for 3-4 måneder siden eller sådan noget. Det er også sådan i nyere tid, at jeg er begyndt at gå op i og bruge nogle ordentlige produkter til min hud. Fordi jeg selvfølgelig gerne vil se ung ud mange år endnu. Og så er det sjovt, fordi sådan til min low-key OCD, der er der sådan et eller andet mega nice over sådan at have alle ens hudprodukter fra et brand. Det giver mig bare sådan en indre ro og bare kigge, at det alle sammen er det samme. Jeg ved ikke hvorfor. Hvis der er andre, der kender det, så er I ikke alene. Men så jo, alle produkter, jeg bruger til min hud, det er fra Sansa Beauty, og den første, jeg har brugt, det er deres Forum, altså sådan deres antikskrans, som er sådan noget skum-agtigt noget. Så nu vil jeg egentlig bare vise jer resten af det, der sådan inkluderes i min, ja, everyday rutine. Det næste produkt, jeg bruger fra Sansa Beauty, det er deres Anti-Aging Lifting Serum, som er sådan en meget, næsten helt vandet, sådan konsistens, jeg ved ikke, om I kan fornemme. Jeg er meget sådan tynd i det, meget let. Kan sige det sådan. Det jeg virkelig godt kan lide ved Sansa Beauty's produkter, det er, at de både er parfumefri, og at de er veganske. Og det gør bare, at jeg føler, at jeg ikke sådan kommer alt muligt i ansigtet, som min hud måske i virkeligheden ikke har mega godt af, hvis det giver mening. Og så har jeg aldrig rigtig været til, at sådan hudprodukter, de lugter sådan vildt meget. Så jeg synes, det er dejligt, at jeg ikke lugter sådan lidt omvandrende parfumeri, når jeg har mine hudprodukter på. De dage, hvor jeg sådan lige skal være lidt ekstra god ved min hud, der vil jeg så også komme den her Deluxe Facial Oil på. Specielt sådan her de her dage, hvor det er rigtig varmt, fordi jeg bliver især rimelig tør her omkring næsen og her imellem øjenbrynene og sådan ting. Fordi solen er simpelthen går ind og udtørrer min hud. Og det er så uanset, hvor meget jeg sørger for at smøre den ind i creme og after sådan noget alt muligt. Så jeg synes, den her den lige giver mig lidt ekstra fugt at gøre med, hvis man kan sige det sådan. Så vil jeg egentlig bare lige sådan lade det sidde
lige at trænge ind, før jeg kommer mere på. Ja, det skal jeg så sige, altså mine morgener, de varierer så meget. Der er også nogle morgener, hvor jeg overhovedet ikke har tid til at sidde og hygge med at rense ud og lægge makeup og alle de der ting, men nu kommer det ikke ind. Og få at filme. Ja, jeg gør det lige nu. Men i dag har jeg rent faktisk tid til det, fordi at, vi er stadig ved indkøring lige nu i vuggestue, så det er også meget, det varierer lidt, hvor længe og hvornår og så videre. Så det bliver egentlig bare noget til corona, så tænker jeg, at vi bare tager direkte derop. Og så er det tredje dag i dag, vi kører på vuggestue. Det næste bruger det også. Jeg bruger deres vippe serum. Den har jeg brugt i 3 måneder nu. Jeg synes virkelig, at den er god. Jeg har i hvert fald godt kunne se forskel på mine vipper fra før jeg startede. Og så nu, jeg fik desværre ikke taget før billedet, det er mega øver over. Men der er både sådan kommet mere fylde og længde på. Så blev det sådan set også lige tid til sidste step. Normalt så plejer jeg lige bare at bruge en normal sådan anti-aging creme. Men her i tiden, så fordi at der jo også er sommer og sol det hele, så bruger jeg faktisk deres Moisturizing Day Cream med faktor i. Så det er faktisk bare, ja, en helt almindelig ansigtscreme, men med faktor i. Jeg føler, det er en god måde sådan for mig at huske at komme sol her på. Yes, og det var sådan set bare det for sådan min, ja, hovedrutine, sådan everyday-agtige ting. Den kan jeg godt variere lidt, som sagt. Nej, men så nu, der tror jeg egentlig bare lige sådan, jeg lige vil nyde resten til uslur til bare lige sådan at koble lidt af min hjerne. Så nu vil jeg lige se noget Paradise, og så snakker vi bagefter. Jeg har lige besluttet mig for bare lige at gøre en lille smule. Jeg tror bare lige, at jeg frisker mine krøller en lille smule op. Og så tror jeg bare lige at køre noget brow gel og noget brun mascara eller sådan helt low-key. Det her, det skal så lige siges, det er så bare vand, der i den her. Jeg starter egentlig bare lige med at sådan gøre mit hår lidt fugtigt. Så bruger jeg denne her fra normal bare. Og så vasker vi. Så blev det lige i hvert fald lige frisket lidt op. Og så tænker jeg måske bare, at jeg kører med min brune mascara fra Sancy Beauty også. Jeg synes, det giver lidt mere sådan naturligt look. Og så tror jeg egentlig bare, at jeg vælger at køre på gennemsigtig brow gel. Måske jeg også lige skulle have noget på mine læber. Min absolut go-to til læberne, hvis jeg gerne bare vil have det sådan neutralt og læbepomadeagtigt som muligt, så det er egentlig bare den her fra Clarins Natural Lip Perfector. Lidt glossy også. Så blev det altså dagens look. Men du, jeg tror også, det bliver tid til at tage i vuggestuen til mig. Godt nok ikke vågen endnu, men jeg tænker, at den er lige på trapperne, så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil begynde at lige få styr på de ting, der skal være styr på til at tage afsted. Og så, at når han vågner, jeg bare nærmest skal ned og hente ham, og så bare tage ham med ind i bilen og køre derop. Did you sell good? Du bites to a smil. Nej! Fuck. Nej! De må gå en lille bitte smule i panikken. Fuck, mand. Jeg har seriøst... Jeg har spildt smoothie ud over hele... Jeg har spildt smoothie ud over kameraet, ud over hele min taske. Min pralertask, min telefon, min AirPods. Fucking stress. Ej, det er så typisk mig. Er det bedst? Ja, fuck det. Hej, Liv. Vi ses. A few moments later. Velkommen tilbage, bitte mand. Så blev Theo hentet. Og det er bare gået mega godt. Og han har hygget med de andre børn, ikke? Basse? Nå, kameraet skulle selvfølgelig lige præcis vælge at gå ud, ligesom jeg vil give en update på alt det med Theo. Men vi er hjemme nu, og jeg har lige lavet det, mens jeg har lavet noget morgenmad, fordi jeg var simpelthen så sulten, ikke kunne vente. Men den er lige blevet færdig, så I kan se, hvad jeg har lavet. Jeg har altså allerede spist en riskiks, men jeg har fået lavet 2 riskiks med pizzaslag, nogle tomater, og så har jeg lavet 2 forhåbentlig blødkogte æg. Og så får jeg noget vand. Men nu tænker jeg også lige hurtigt, at jeg vil spise, så jeg lige kan leve liv, og så skal jeg nok lige opdatere på det med vuggestuen bagefter. Så fik jeg spist morgenmad, og det var virkelig dejligt. Men nu leger mig og Theo lige, og jeg tænkte, at jeg fortæller lidt om vuggestuen. Han var der en halv time i dag uden mig. Og det var sammen med de andre børn den her gang, og det gik bare ud.
det gik bare mega godt, sagde pædagogen, så det var jo bare sindssygt dejligt. Han havde spist en hel skål suppe og brød, og han havde bare spist godt og havde været god til at åbne munden, og han havde hygget sig med de andre børn til, nu skal du ikke tage kamera. Så det kunne faktisk ikke aktivt. Så det kunne faktisk ikke være gået meget bedre. Så ja, alt i alt så virker det til, at TU allerede vil være glad for hvert år, og det er jo mega dejligt og mega vigtigt. Faktisk så forholder det sig også sådan, at klokken den er ved at være 12 nu. Og det betyder på lidt eller andet sted også, at den her video den er done. Næste jeg skal for i dag, det er, at jeg skal have lagt tøj sammen, og jeg skal have tømt opvask og alle de der kedelige ting, I ved. Men jo, jeg håber, I har synes, det var hyggeligt. Min lille morgen sammen med mig, og ja, det er jo bare sådan, min morgen kan se ud. Tror bare mig og Theo, vi siger tak for den her gang, og så tror jeg gerne, Theo vil minde jer om, at du er abonneret på vores lille YouTube-kanal her. Og ja, så ses vi jo bare i min næste video. Det gør Theo. Hej hej, kan du gætte den her, Theo? Så siger jeg, hej. Oi. Oi. Oh.